Og husk begge hænder på rattet derovre, ja. Og det er skide godt. Skide godt. Ja. Det glemmer man lidt med årene. Hvis man nu har været i gang med at tage sit kørekort, men ikke rigtig har kunnet færdiggøre det, hvordan er man så stillet? Jamen i dag er man stillet ret godt faktisk, fordi pausereglerne er suspenderet. Så har man sine dokumenter, man har været igennem på livet, så kan man jo fortsætte derfra. Og har man opgivet af et eller andet årsag, så har jeg faktisk et godt tilbud til dem, hvis de gerne vil lige prøve igen. For det første, jeg synes, det er en god idé at prøve lige at tage en ny kørelærer, som måske har en anderledes tilgang. Og for at ligesom hjælpe dem en lille smule i gang, så vil jeg også sige, at det første køretime hos mig vil jeg give 30% rabat. Det er bare at prøve en gang og se, om man kan mærke forskel i forhold til det andet, man har oplevet tidligere, og det er jeg ret sikker på, at man vil opleve klar forskel.